Hallo, hej så folkens, så velkommen til den her autohosting.dk video. I dag har vi så fået en opdatering. Vi har fået lavet vores hjemmeside færdig, så nu behøver I ikke skrive, at I har købt en server. Det er ikke nødvendigt. I går bare simpelthen ind på autohosting.net. Så går jeg op på game servers, hvilken server I gerne vil have. Eller hvis I vil have en Minecraft server, så kan I bare trykke herned. Der er en kuponkode apply. Den kan I kun bruge én gang. Når I har købt noget, så gemmer den jeres IP, og så vil I ikke kunne bruge den igen. Ja. I vil ikke kunne bruge den igen efter. Så brug det nu fornuftigt. Som I kan se, så der er ekstra penge her. Det bliver fjernet næste gang der er en kuponkode, så vil der ikke være shipping mere. Hvis vi opdaterer siden nu, så er der ikke shipping længere. Det er der så jo. Okay, jeg skal fjerne det der shipping, det er ikke nødvendigt. Men det gør jeg næste gang, der bliver opdateret her. Eller nej, jeg tror faktisk ikke, shipping skal fjernes, fordi... nej, shipping bliver ikke fjernet. Kun når der er en kuponkode. Næste gang altså. Og det er kun næste gang, der er en kuponkode, og efter der er der shipping igen. Ja. Men I vil kunne købe en server her. I skal bare huske at kigge efter, hvad pakken hedder. Den er CSS pakke 3, den har 30 slots, altså 30 players, og 250 miles power, eller hvad det nu betyder. Internethastighed. Så trykker I køb nu. Så skriver I produktkoden ned. Og bum. Færdig. Tak for at se med. Håber I nåede videoen. Og vi ses i næste video. Hej hej.